Er du lykkelig? Jamen lige nu, det er det, tror jeg. Er du lykkelig? Ja, det synes jeg er. Er du lykkelig? Ja, det føler jeg selv. Er du lykkelig? Og jeg er lykkelig? Ja, det mener jeg da. Ja. Er du også lykkelig? Jamen det er jeg da helt sikkert, helt sikkert. Vi har det da godt her i Danmark. Jamen, jeg har det godt i hverdagen. Jeg har et godt erhverv, og mit liv fungerer. Og jeg har en god familie. Jamen jeg er ikke syg, jeg er rask. Og jeg har et godt job. Jeg har ikke noget at klage over, en god mand. Alt fungerer jo som det skal have. Eller det meste i hvert fald. Der er ikke så langt mellem høj og lav, og tingene er ukompliceret på mange måder, og folk får, hvad de skal have at spise. Så. Danmark er et godt land, og man kan jo se udlændingene, hvordan de strømmer til Danmark for at få det bedre. Så det er vores velfærd høj. Så jeg kan godt forstå, at de fleste danskere er lykkelige. Det er jo ens bagland. Ligesom hvis det hele det fungerer, jamen, så har du jo ikke grund til andet end at være glad og tilfreds og lykkelig.